gå på OTG, Lasse. Det er ikke sådan, vi skal filme. Lasse, jeg tror ikke, vi kan komme ind uden den nøgle. Ej, vi kigger om der er åbent, ellers jeg går altså ikke ned igen. Er det Stine, der kommer der? Der var låst. Ja. Yeah. Ej, det er mærkeligt, så går jeg kigger på skærmen, og så lige yeah. Jeg kigger opad. Ej, der kom du, Claus. Ja. Nøgle! Vi skal have lamper, jo. Vi skal have lamper. Hvor mange skal I bruge? Hvad er det for et kamera her? Det er fordi det der skole. Nå, ja, okay, det er det godt. Og så er en der. Der står en der. Det er fordi det stød i brænder eller Ja, der er 5 direkte. Vi bruger bare den her. Ej, lad være med at zoome ind på mig. Hvordan kan du se det? Ja, det kan jeg se på skærmen, din bums. Så. Nej, fordi man skal se, ligne, at man ser det fra Lasses. det er ud af mine øjne. Det skal ligne, at vi ser det fra Lasses øjne af. Torden og lynild! Jeg skal nok tage den. Ja. Kom med så.